Jeg har lige ude og købe mit nytårskort, eller det første del. Jeg har faktisk ikke fået så mange penge. Det er faktisk rigtig billigt, hvad jeg har fået tingene før og sådan noget. Så, men altså, jeg kan lige starte med at kigge på de her. Jeg kan ikke huske, det kommer fra Brightstar, som I kan se der. De hedder 1001 nat. 1001 nat. Jeg tror, den skulle være 1001 nat. Men jeg ved ikke, om man kan se, hvor pletterne var meget krudt deri. Det kan faktisk lige tjekke, om man kan. Nej, det kan man faktisk ikke lige se videre, faktisk. Det får I sgu lov at se i en anden video. Jeg skal pakke til, jeg skal til at pakke alle tingene om. Men vi har i hvert fald fået sådan et par knasende kugler. De store. Vi kunne gå ud for at købe en masse små, men han skulle have 18 pakker af de små, og jeg skulle bare have 2. Og så finder vi ud af, at de har lavet fejlindsløgning i butikken, så dem havde de ikke. Derfor fik vi 2 af dem her for de samme pris som de små. Og han fik 18 af de store, som samme pris for 18 af de små. Det var fint nok. Så købte jeg sådan 2 pakker støvsklemmerkætter. 2 pakker. 12 kugler kan der være. De er ikke så store, men de er fint nok. Isen synes det godt. Jeg gav 89 kroner pakken, og der er 12 i hver pakke. 1 tom kugler igen. Så har vi nogle monsterhyl. Hvad er det? Vi har nogle masse megahyl, tror jeg det hedder. Så er en pakke hekshyl fra Eutau Mix. Nej, ikke Eutau Mix, undskyld, hekshylsmix. Eutau hekshylsmix. Prop. Så vi jo godt alle sammen, hvad de skal bruges til. Det er ikke noget at sige til. Så er der 2 normale Nimmerfix. Så. Men tak fordi I lytter med i den her video. Der kommer nok en video ud, hvor jeg tester i hvert fald noget af det her. Og så sådan en video, hvor jeg har tænkt mig at vise, hvor mange gram krudt der er i hver ting. Det bliver nok, når jeg kommer hjem herfra. Jeg er lige som farmor og farfar lige nu. Så vi ses YouTube. Tak fordi I gad at se med.